Bare lige. Hvad siger du, Finn? Jeg kan ikke høre en skid af, når du bliver. Ja. Ej, lige 3 minutter mere. Jeg fik at vide, at der stod 46 derovre. Ja. Hva? Der er ikke engang mere, eller hvad? Tag lige engang mere. Der er 5 sekunder. Der er 5 sekunder. Yeah.
0 fejl. 2 sekunder fra hvad jeg skulle være. 2 sekunder fra hvad jeg skulle være. Prøv lige hurtigt her.